Den her kuglepande, den kan bruges af alle børn, men den er særlig god til at lave lingelydstjek og imitationsleje med børn, som har høreudfordringer. Når vi laver lingelydstjek med den her, så præsenterer vi altid auditivt før visuelt, og det betyder, at vi skjuler vores mund. Så børnene sidder ved siden af mig her, og så er der forskellige afstand, hvor jeg tester på. Hvis du tager en af de seks lingelyde, som kunne være så skjuler jeg munden her ved posen, og når barnet har vist tegn på, at jeg har hørt lyden, f.eks. ved at pege på øret eller gentage, hvad jeg har sagt, bliver barnet belønnet med en kugle, som det så kommer her i banen. Der kan også bruges til imitationslejre, som kan være enstavelse imitationer, tostavelses eller to stavelser med forskellige vokale konsonant. Lige nu arbejder vi for eksempel med P og N og G med Ella. Så du kan være, at vi sagde, der prompter jeg så jeg tager den her op til munden og siger pi nu. Og så giver jeg den til Ella, så tager hun op til munden og siger pi nu. Og når hun har gjort det korrekt, så får hun lov til at komme den her i. Den her meditationsleje, den er også god for børn, der har udtaleudfordringer. Så det er egentlig bare en sjov leg. Børnene bliver hurtigt motiveret, fordi de synes, at kuglebanden er sjov. Ja. Yeah.